Hvor er vi henne i dag? Sverige eller et sted. Ja, i Everød. Ja, det er det der. Hvad siger I til banen derude? Hallo. Skal vi lige tage datoen? Det er noget med den 26. i 3. år 2008. Ja. Vi er ved at lave lidt forberedelse for elitekørende til deres første både DM og VM her om en lille 14 dages tid. Så hvordan føler I jer? Det godt. Ja. Peter kører med rås. 100%. Ja. Bare lad os stå op. Brian, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre her. Hver gang jeg kommer bare så tiden bare længere ud mod banen. Det eneste du kan gøre, Nikolaj, det er holde mere gas på. Hold fuld gas på. Det giver ned. Hva? Det giver ned. Ned i anden. Jeg har altid fået at vide, lavere gear, mere kobling. Ja. Det går meget stærkere så. Ja, det lyder meget bedre. Det er, vi kan få en demo. Der kommer en demo. Jeg vil også gerne lige sige, at jeg bliver mobbet med min hjelm. Ja, med det der flipskæg der. Hvorfor kører du ikke med din egen hjem? Det var en vild historie. Der kom en stor måge. Og ramte lige Chris på chokoladefabrikken. Ramte lige ind i. Lige ned i.
Ej, det var en god dag i dag. Ja. Det synes jeg også. Med 3 gode heat og lidt opvarmning, og LT fik også rørt sig lidt efter... han var lidt rusten efter 4 ugers pause. Lov fødsel. Ja, men det lykkedes alligevel. Og bare ligge i squats. Ja, så det var en god dag.